besked, du har fundet, viser sig at være en form for spor. Jeg vil tyde den her i det sikrede hus. I mellemtiden kan du prøve at se, om du kan finde flere spor. Jo flere jeg har, desto lettere vil det være at knække koden.
Come on.
Thank you.